meget vigtigere end fodbold. Og nu vil jeg så gå frem mod kampen. Ja. Du ved jo, hvad den skal hedde. Ja. Og du ved hvorfor også. Jo. Vil du sige de ting også? Ja. Ja, jeg ved ikke. Den store, kan man slå sådan en i stykker med en hånd? Ja, ja. Ja. Det har du rutine i, kan du? Ja. Jo, jeg går ind mod kampen. Ja, jeg gør det. Der er handsker, og jeg vidste ikke, om du var højre eller venstrehåndet, Michael. Jeg er højrehåndet. Jo. En af de allerførste playmates, altså de her folde-ud-piger, som virkelig gjorde indtryk verden over, det var en kvindelig fotomodel, der hed Betty Page. Hun lavede nogle meget, hvad kan man sige, for sin tid grænseoverskridende, sådan, også, jeg er ikke så meget inde i det, altså, men fordi jeg skulle det her, så jeg har jeg kigget en del på hende i dag. Det er blandt andet nogle sådan bondage og fetish-agtige, meget erotiske fotos, hun lavede. Og rumkapslen tager sit navn fra Betty Page. Blandt andet fordi, at kapslen og hun har nogle ting til fælles. De bryder begge grænser. De gør begge noget forarveligt og grænseoverskridende. Hun var over tid meget inspirerende. Det kan denne kapsel også blive. Hun havde smukke kurver og var ovenud fotogen. Så derfor vil jeg nu døbe rumkapslen Beautiful Betty! Wow. Sådan.